Jeg har nu lavet YouTube i et halvt år, og jeg har haft det rigtig hyggeligt med at lave de her videoer her. Jeg håber også, at jer, der ser med, har haft det lige så hyggeligt med at se dem. Jeg har endnu ikke fundet grundstammen for min kanal eller et hovedemne, men jeg er i hvert fald glad for det stykke arbejde, jeg har lavet med de her videoer her. Jeg ved godt, jeg har sagt, at mit hovedemne har jeg regnet med nok skulle være gyserrelateret, men det er det ikke rigtig plen til. Det er nok det, jeg har lavet mindst af, men det jeg ellers har lavet, er jeg godt tilfreds med, og jeg er også godt tilfreds med de videoer, som jeg har fået lavet. Men jeg vil sådan gennemgå, hvad jeg sådan har lavet det sidste det halve år, ikke bare hvad der sådan er lavet på min kanal, for det kan jeg selvfølgelig selv tjekke tilbage på, men også hvad jeg sådan har været ind over andres videoer, så sådan fortælle planlægningen og historien bag den. Så jeg tænker, det er bare det, vi går i gang med nu, så sæt i gang. Her var det sådan set meningen, at jeg ville skifte over til facecam, men da det var, at jeg blev ved med at optage video med min kamera, synes jeg, blev ved med at blive forstyrret. Men det kan selvfølgelig være, at det fungerer fint det her. Nu må vi se, i hvert fald meget velkomne til at skrive ned i kommentaren, hvad det er, I synes om det. Jeg har uploadet min allerførste video den 4. februar. Den blev faktisk filmet og redigeret og uploadet på samme dag. Jeg kom så dog til at sige, at det var den 2. februar i videoen, men det er ikke vigtigt. I den 2. februar i dag er det vist, og så tænker jeg, nu optager jeg bare den her video med min Sony-kamera. Som man godt kunne fornemme på det klip der, så var jeg ikke så god til at tale til kameraet, som jeg er nu. Det var også min allerførste video, og første gang jeg overhovedet snakkede til kamera, men jeg kan huske, at jeg var så stolt over at have lavet den video. Men nu det synes jeg, at den er sådan lidt akavet at kigge tilbage på, men hvis jeg heller aldrig har haft lavet den video, så vil jeg heller ikke nå til der, hvor jeg er nu, til at betjene sådan noget. Jeg tror, at alle content creators, de har det sådan lidt akavet med at kigge tilbage til noget af det gamle, de har lavet. Nu er den selvfølgelig ikke så gammel igen, den er kun et halvt år, men den udvikler sig jo også og bliver bedre hen ad vejen jo. Så i nummer 2 video, jeg lavede, så takkede jeg Lord Mike for at have givet mig et shoutout på hans Snapchat. Der kom også en del ind fra ham af, og det er jeg stadigvæk rigtig taknemmelig for. Men så snakkede jeg om, at jeg gerne ville lave noget, der var gyserrelateret. Men det synes jeg, det var sådan lidt svært at, sådan at starte op på, så for at holde liv i min kanal, mens jeg sådan arbejder på det, så lavede jeg så lige en storytime. Og så en video, hvor det er, at jeg unboxer noget kameraudstyr, jeg har bestilt. Og så lavede jeg også sådan en video, hvor det er, at jeg udfører Morten Laursens drivhus-channels. Det var jo sådan at lave sådan en undskyldning for at lave sådan en snakkevideo. Og det sjove er, at Morten Laursens drivhus-channels, det var noget, han lavede i 2016. Jeg ved ikke, om der er nogen andre, der har sådan givet sig til at lave det. Det har jeg ingen idé om. Jeg har i hvert fald ikke fundet nogen. Men jeg fik da lavet 2 videoer ud af det, fordi at jeg skulle også i stand sætte det der drivhus der, fordi min mor var flyttet i hus. Og der var det der drivhus. Og så lavede jeg en vlog sammen med min søster, hvor der er, vi ordner det drivhus der. Det var mega hyggeligt, og jeg er faktisk rigtig stolt over den video. Det må jeg alene indrømme. Det var min allerførste vlog, og det var det, der gjorde, at jeg blev glad for at vlogge. Og så senere hen, så fik jeg endelig taget mig sammen til at lave en video om gyserfilm. Det var egentlig ikke det særlig store arbejde, jeg fik lavet i den. Det var jo bare at sætte mig ned og så fortælle, hvilken rækkefølge i der Halloween-film kører i. Men det var jo for at hjælpe dem der var forvirret over trailerne til den nyeste film, der var. Så jeg håber da i hvert fald, der er kommet noget godt ud af det. Hvis jeg bare har hjulpet en, så er jeg i hvert fald godt tilfreds. Det var op på grund af den video, at jeg fandt ud af, at Lennart Tegner, han er lige så glad for horror, ligesom jeg er. Så det var også det, der førte ud til, at vi fik lavet den der video der, anmeldelse af Rob Zombies Halloween Remake. Og så var det, jeg gerne ville lave sådan en serie, og der endte det ud af, at jeg lavede Giv et Lyt. Og det var også en nem måde at starte ud for mig, på grund af, at jeg skal bare vælge 3 musikere, og så snakke om den jo. Men den har jeg virkelig også hygget mig rigtig godt med, især i redigeringsfasen. Jeg elsker også designet på serien, altså den måde navnene kommer op på, og når jeg viser klippene fra musikerne. Og generelt bare også valget af musik, der kører i baggrunden, introen og outroen. Jeg er i hvert fald godt tilfreds med det arbejde, jeg har lavet med det. Jeg ved ikke, om I som sådan har lagt mærke til det, men jeg bruger faktisk sådan nogle hip-hop rap beats som baggrundsmusik. Jeg har også været lidt sløset med at lave videre på serien, men jeg regner nok med, at der kommer snart et 3. afsnit. Det har bare været lidt svært at finde 3 nye musikere dertil, fordi nogle af dem, jeg har haft i tankerne, de er enten sådan helt stoppet slettet alt deres musik, eller så er de ved at blive lidt større, og så giver det ikke rigtig mening at tage dem
med. Og så senere hen, så fik jeg lov til at lave mit allerførste collab sammen med Kim489. Det var virkelig en rigget hyggelig dag. Jeg fik vlogget det fra, og på hans kanal, der fik vi lavet et afsnit af I Have med Kim. Det var virkelig sådan tilfældigt, jeg stødte over Kim. Jeg lavede ikke engang YouTube på det tidspunkt. Jeg kan huske, at jeg lavede på Timberville, og så tjekkede jeg lige sådan Twitter igennem, og der kørte noget YouTube i baggrunden. Jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg læste på Twitter, men der var Kim, han havde skrevet på en, jeg fulgte, og jeg klikkede ind på hans Twitter-profil, og så kunne jeg se, at han havde lagt et link til hans YouTube-kanal, så gik jeg ind og kiggede, og så jeg det der I Have med Kim fra en ende af. Og så for sjov, så lavede jeg sådan en intro, hvor der stod Kim 489 på. Så tænkte jeg efter et stykke tid, hvor jeg sat og kiggede på den intro der, så sådan for sjov, så sendte jeg den til ham. Og han svarede sådan til at starte, så troede han, jeg var grafiker, og det er jeg langt fra. Men da jeg var på besøg i Kim, så fortalte han på godt nok, da han så det over en, der havde lavet et intro til ham, der var han sådan lidt, at det her er en joke. Men Kim er i hvert fald en af de, der har motiveret mig til at starte med at lave YouTube. Ham og Lord Mike. Jeg skrev sådan med Kim, hvad der sådan, jeg godt kunne tænke mig at lave på YouTube. Og han var sådan helt positiv omkring det, og han synes bare, jeg skulle komme i gang. Det samme også med Lord Mike. Og Lord Mike fortalte mig også, hvordan jeg skulle sådan tænke, når der var, jeg sådan sad foran et kamera. Og han har også givet mig mange andre gode råd til at starte op på YouTube. Så hvis det ikke har været for de to, så har jeg enten startet meget senere med at lave YouTube, eller så har jeg slet ikke kommet i gang. Så kom jeg sådan senere hen til at lave det der Twitter memes. Det var ikke engang meningen, at det skulle blive til en serie. Det er også derfor, de alle sammen har tre vidt forskellige titler. Jeg tænkte bare sådan, det kunne være sjovt at vise de der rugby memes, der jeg har lavet på ham i en video, så folk kunne se lidt, hvad der skete på min Twitter. Så kom jeg sådan i tanke om, at jeg også senere hen har lavet nogle billeder og sådan noget der, så havde jeg lagt to nye memes op. Det blev så til afsnit 2. Og så kunne jeg se på antallet sådan likes, visninger, at det var åbenbart noget, folk vist godt kunne lide. Så jeg lavede lige et afsnit 3, men som sagt, der kommer overhovedet ikke flere afsnit af dem. Det gør da ikke af den grund jo, at jeg er bange for, hvis det er, at jeg bliver ved med at lave den her serie her, og jeg kun laver de her memes på Twitter, kun for at lave serien, at de så ender med at ikke blive sjove, og så at Twitter memes bare begynder at blive en kedelig serie. Og det er også sådan, at hvis folk på Twitter hver gang kan se, at jeg lægger et meme ind på deres opslag eller noget, så ved de bare, nå, jamen, så kommer jeg jo med i et afsnit af Twitter memes, og det er jo ikke sikkert, at de sådan har lyst til det. Jeg fik så et råd af en, at han sagde, at jeg kunne bare strege dem ud, eller sløre dem deres navne og sådan noget. Det er også en god idé, men det er bare sådan, at jeg er bange for, at de så mister konteksten, og at det så bliver forvirret over, hvorfor jeg har lavet memet. Så lavede jeg jo sådan en Aalborg Karneval-vlog, og ja, det selve karnevalet, det blev jo til et montage, og det blev jeg også gjort opmærksom på i kommentaren, at der skulle nok have været mere med Aalborg med. Det kan jeg godt se, det skulle det nok have været. Men jeg havde sådan redigeret alt det der, jeg filmet på første dagen, da det havde jeg allerede redigeret. Jeg var allerede tilfreds med det, jeg havde sådan redigeret. Så jeg vidste ikke, hvor meget jeg sådan dagen efter fik filmet af selve karnevalet. Og det er heller ikke bare det der med, at det er for kort, det der er problemet også jo, eller det første måske skulle kortes ned. Jeg synes også, når jeg kigger tilbage på det, så skulle man nok have filmet lidt mere, hvad det var, man lavede til karnevalet, og ikke bare gøre det til en montage. Men det må jeg arbejde bedre på næste år, og se, om jeg kan blive bedre til det, men jeg tør jo bare ikke rigtig gå rundt og filme mig selv, så det var lidt nemmere for mig at filme lidt mere diskret med min telefon. Men nu har jeg sådan prøvet her på det seneste, sådan øve mig i at gå rundt og filme mig selv, som så også i min nyeste vlog. Men nu må vi se, det vil fremtiden jo vise os. Så fik jeg faktisk et shoutout mere af Lord Mike den her gang på hans YouTube-kanal, fordi at jeg har lavet ham en intro. Men lige inden vi går i gang, så har Kevin Pedersen været så sød og lavet en intro til mig, som vi skal spille lige om lidt. Men inden der, så vil jeg gerne lige have i pause videoen. Gå ned i enten beskrivelsen eller i kommentarfeltet, trykker på linket og gå ind og subber til Kevin. Vi skal have ham op på 100 subs nu. Han har 39. Ja, så fik jeg faktisk også et shoutout af Morten Laursen, fordi jeg skrev en kommentar, som han kunne læse op på en retarderet måde. Og jeg siger i videoen, at jeg vil sige en kommentar på en meget retarderet måde. Jeg ved ikke hvorfor, men bare fordi for at glæde jer børn, så I også kan være en lille del af vores dejlige børne-community her. Så jeg gætter på, at jeg skal tage en kommentar og sige på en retarderet måde. Og når jeg kigger, så har jeg lyst til at tage Kevins her, fordi det er nok det, der står allermest på, jeg kan sige på en retarded måde. Så Kevin, jeg håber du er klar. Det skal lige siges, jeg faktisk ikke havde nogen forventninger overhovedet til, at han tog min kommentar. Jeg tror bare mest af alt, jeg skrev det der, bare for at gøre mig opmærksom i kommentarfeltet. Og så bare gøre det så barnligt som overhovedet muligt. Bare sådan, please tag min! Og bare gøre den så akavet, som jeg overhovedet kunne. Og jeg tror også, jeg sådan havde det sådan lidt, da han listede op. Men hey, det er alligevel fedt nok.
Jeg er ikke et barn, og du er fed. Please, væs op på en retarded måde i hjertet. P.S. Jeg har Lego i min glasmontre, og skal i bad. Jeg håber, du synes om det der. Så ja, men i hvert fald tak for shoutout til både dig, Lord Bike, og Morten Laursen. Bare sådan lidt træls, at han i sin Q&A, der indførte han også, at man ikke kun fik et shoutout og på sin kommentar læst op på en retideret måde, men man fik også en upassende kompliment. Så det nåede jeg ikke at få, men i det mindste så kaldte han mig da... Søde Kevin. Og så blev jeg sådan spurgt af Lennart Tegner, om jeg havde lyst til at være med i hans video, der hedder YouTubernes sketchbog. Selvom jeg kun var sådan med i 3 sekunder, så var det alligevel ret stort for mig, når det er, at jeg sådan er meget ny inden for YouTube. Men ellers så det, der er sket, det er bare, at jeg har lavet en video, hvor jeg fortæller, at jeg flytter ud af min lejlighed, og vi så pakker noget sammen. En spontan vlog, kattekillinger, ordner drivhus og elvemhører vafler i 5 timer. Så lavede jeg det allersidste afsnit af Twitter Memes, og en video, hvor at jeg sammen med min lillebror ude samler affald op. Og som jeg fortalte også i videoen, det der anmeldelse af Rob Zombies Halloween og min seneste video, graver og spiller Pokémon Go. Som faktisk også bare en spontan vlog. Men er der ellers sket noget spændende, imens jeg lavede YouTube? Ja, der er så. Jeg er nemlig blevet medlem af noget, der hedder Galaxy. Primært på grund af, at jeg vil gerne støtte op om deres awardshow, som hedder Supernova. Og så er det også bare rart, at man er del af et fællesskab. Og jeg kom også i snak med nogle af medlemmerne, inden jeg blev medlem af det. Og også tidligere medlemmer. Men hvis I ikke i forvejen ved, hvad Galaxy er, og gerne vil vide mere, så synes jeg, at I skal se en, der hedder No Guns video. Han har lavet en detaljeret video om, hvad det er. Og I vil kunne finde videoen i beskrivelsen, og så vil I også kunne finde den i outroen. Men jeg tænker, at det her det er ved at være inde på videoen. Nogle af jer har nok bemærket, at jeg ikke har brugt min sædvanlige intro. Det har jeg gjort, fordi jeg nok mener, at den er lidt for hype i forhold til de videoer, jeg laver. Samt min outro. Jeg brugte den jo bare, fordi jeg synes, de var ret fede jo. Men jeg skulle nok have tænkt lidt mere på, hvordan mit video de egentlig er. Og så synes jeg heller ikke, at introer de passer så godt til vlogs. Jeg laver jo mest vlogs, og det synes bare ikke, det ser så godt ud, at jeg har dem indover. Så jeg har skrottet introen. Og erstattet min outro med en ny, så den vil jeg afspille lige her om lidt. Så jeg håber, I har nydt at se med på den her video her. Så er der ikke så meget andet end at sige tak, fordi I så med.